det lidt den vej. Ja, hvor er du god. Kom, den her hen. Sådan der. Ej, hvor er du sej. Ej, hvor er du sej. Ej, hvor er du sej. Shit, hvor er du god. Ja, hvor er du mega god til det. Så kan du balancere også. Så kan du også balancere. Ej, hvor er du sej. Hva? Wow. Jamen, du er saftsus med dygtig til det. Du er saftsus med dygtig til det. Det er du. Okay, gå med dig. Kom. Ja, sådan der, det er godt. Ja, hvor er du god. Du er så sej. Du er mega sej. Ja, hvor er du god til det. Mega god til det.